Hej alle sammen, og velkommen til SoMe Media House. Mit navn er Laura Persson, og jeg er lige nu i gang med en større undersøgelse, der er til formål at skal hjælpe andre unge atleter med at opnå deres mål og drømme. Mit primære fokus i undersøgelsen er lige nu sportsskader, da jeg desværre selv døjer med en korsbåndsskade. I kan glæde jer til at se en masse forskellige interviews her på profilen, blandt andet med fysioterapeuter, læger, agenter, ungdomsspillere, seniorspillere og mange flere. Så klik på følg-knappen for at få en hjælpende hånd til at opnå jeres mål og drømme. Hej hej!